prøv at se, hvis det er, at vi sætter os side ved side. Det, man kan jo ikke se forskel. Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her i dag. Der er det simpelthen meningen, at der skal tage et kig på Dreams. Og måske der skal jeg sige reklame i starten af den her video. Ikke fordi, at jeg er blevet betalt, men fordi, at PlayStation de vil lave noget helt specielt til mig inde i det her spil, hvis det var, jeg lavede den her video. Og da der var, at jeg hørte omkring den mulighed, så tænkte jeg, ved du hvad, det her, det kunne blive meget spændende. Inde i Dreams, så kan du i teorien skabe hvad som helst, så du skaber dit eget spil. Det er kun kreativiteten, der sætter grænser. Og det, der så måske er det fedeste af det hele, det er, at du så kan dele det sammen med alle de andre mennesker, der også sidder og spiller herinde. Så hvis det er du typen, der bare godt kan lide at sidde og spille, jamen, så kan du spille de ting, som der er folk, de har lavet. Hvis du typen, der godt kan lide at designe, jamen, så kan du designe ting, som der er, at andre folk, de også godt kan bruge. Og i det her tilfælde her, der kan vi lige vælge noget, der er remixable, så det betyder, at vi kan ændre på de her ting og sager her. Og så kan vi for eksempel starte med den her Dreamiverse Dash. Der er sådan en action-platformer, som det er, vi kender det. Fordi endnu en gang, vi kan også selv styre, hvad det er for en genre at spille, som det er, vi gerne vil sidde og spille. Hvis det er, du gerne vil spille sådan noget platformagtigt noget som det her, jamen så har du muligheden for det. Du kan også godt spille first-person shooter, du kan spille puzzles. Igen, det er kun kreativiteten, der sætter grænser. Og lige pludselig, der har vi altså fart over feltet, når det er, vi bevæger sig sted som den her flotte iswaffel, eller hvad det er, du har lyst til at kalde den. Og selvom den er rimelig cool, så vil jeg faktisk våge at påstå, at der vi kan gøre det endnu federe. Fordi ligesom det var, jeg nævnte tidligere, så har PlayStation givet mig muligheden for at blive en karakter herinde i spillet. Så jeg tænker, hvis der vi prøver at sige remix, og hvis der vi ændrer elementet ind i den her scene her, i det her tilfælde, hvad for en karakter der vi gerne vil spille som, så prøver jeg at putte mig selv ind i det her spil. Og nu er vi herinde på menuen, hvor vi kan se, hvordan alting er opstillet fra bunden af. Men vi kan for eksempel, du ved, fjerne den her flotte iswaffel, der var, vi havde tidligere. Og så kan jeg altså lige prøve at hoppe ind. Search. Og så kan vi vælge Lasse, som det er, der skulle mene Martin, han har lavet. Og et kæmpe stort shoutout til ham. Og hvis det er, vi snupper flotte Lasse, der er lige her. I alt min magt og pragter, så hvis det er, vi lige placerer mig ordentligt lige her, så har vi faktisk også muligheden for, at vi kan gøre mig kæmpe stor, hvis det er, vi har lyst. Men vi kan også godt gøre mig en lille bitte smule mindre. Det ændrer godt nok ikke, hvad for en fart, der jeg har. Men hvis det er, vi her nu klikker Options, og så er det, vi klikker View Mode. Prøv nu lige at bemærke det her. Mine damer og herrer, Lasse Vestergaard er en playable character for første gang i et PlayStation-spil. Og nu tænker I sikkert, jamen Lasse, virker spillet stadigvæk? Lad os prøve at hoppe herover, og så kan I se, den tæller sørme ned. Og i stedet for, at der vi er den her flotte isvaffel her, så kan vi altså rende rundt som Lasse Vestergaard i den her situation. Og det er simpelthen så fedt. Og endnu en gang, man kan ændre i teorien, skulle jeg mene. Alting inde i det her spil her, det er kun... Wow, okay. Der fik jeg rigtig meget fart på. Og hvis vi havde lyst, så kunne vi ændre hvad som helst inde i den her bane her. Jeg kan for eksempel vælge, at... Har vi rent faktisk mulighed for det? Hvad nu, hvis det er, vi pauserne her nu? Og så siger vi edit mode, og så tænker jeg... Nej, ved du hvad? Den der platform, der er lige her, den kan jeg ikke så godt lide. Den vælger vi lige at slette. Jo, ved du, jeg også lige den der ved siden af. Det kan vi også godt gøre. Og så endnu en gang, så kan vi bare klikke view mode. Så starter vi banen igen. Og prøv at se, hov, nu mangler de lige pludselig. Og så tænker vi måske, åh, den der platform der derovre. Lad os prøve at hoppe hen til den. Åh, der hoppede vi. Okay, det var faktisk meningen, der var det. Det var det meningen, der var, at jeg skulle miste den. Lad os nu sige, at jeg missede den første gang. Og så tænker jeg, åh, nej, ved du hvad, det kunne faktisk være lidt federe, hvis den måske var en lille bitte smule større. Jamen endnu en gang, så kan vi hoppe ind, ændre den. Og så sørger vi bare lige for, at den bliver en lille bitte smule større. Og så skulle banen også lige blive en lille bitte smule lettere. Så ser vi view mode. Og prøv nu at se her, hvor meget lettere det lige pludselig blev. Ja da, mine damer og herrer. Men for at jeg ikke får alt for meget tid til at gå med den her, så tænker jeg, at vi endnu en gang prøver at hoppe tilbage til menuen, og så prøver vi at se på nogle af de andre ting, som der er folk, de har lavet herinde. Og det her giver måske en lille bitte smule indsigt i, hvorfor det er svært for mig at forklare, hvad man faktisk kan i det her spil. Fordi jeg kan bare blive ved med at rykke derudad, og som sagt finde alle mulige nye forskellige scener, der bare i det her tilfælde her er remixable, som der er, at man kan sidde og lege med. Please hug me. Ja, det... Åh... Åh, nej. Åh, stakkels firkant. Nej, please. Giv mig en lille krammer. Nej, nej, I skal ikke ud over. Nej. Hvad med jer? Hvad med jer? Nej, giv mig en krammer. Nej. Åh, hvad med herovre? Der må være en af jer. Minimum en af jer, der kan give mig en krammer. Kom nu, bare en lille krammer. En lille krammer. Lad være med at løbe væk fra mig. For guds skyld. Nej, jeg vil bare gerne have noget kærlighed. Jeg var ikke klar til den her emotional rollercoaster.
Dreams for pokker da. Det er meningen, at jeg skal have det godt, når jeg sidder og spiller de her spil her. Åh. Ved du hvad? Did you enjoy that? Will you give it a thumbs up? Det vil jeg i hvert fald. Den her, den var fed. P.T. Horror. Så simpelthen et gyserspil. Og også tilgængeligt derhenne, eller der var i hvert fald nogen, som havde designet et gyserspil. Men se, nu bliver jeg en lille smule forvirret. Fordi P.T. var oprindeligt et playable teaser. Du ved, ja, et gyserspil, der var, at man kunne downloade ned til sin PlayStation. Der vist nok var en teaser til Silent Hill-spil, der så desværre ikke blev til noget. Men det her, det ligner, at det er en en-til-en genskabelse af det spil. Der er nogen, der har lavet spillet helt fra bunden af, men bare herinde. Okay, ved du, en sikkert, det er sikkert, jeg kan ikke spille det her gyserspil her lige nu. Jeg ender med at skide mig selv i snemmeren. Det har jeg ikke nævnet til, ikke lige her nu i hvert fald. Ultra-realistic FPS prototype. Se, det her, det er en rimelig god kontrast til den meget kulørte Sonic, det var, vi havde lige før. Og det, igen, endnu en gang, det viser også, du ved, meget godt, hvordan det er, vi går fra, du ved, gyserspil til Sonic til lige pludselig sådan noget som det her, som ser rimelig fedt ud, hvis det var, jeg selv skulle sige det. Desværre, der er det her allermest af alt bare lige, du ved, sådan et proof of concept, der desværre ikke blevet lavet mere herinde. Så lad os prøve at hoppe videre til den næste. Og så kan vi putte Lasse lige... Lad os sige her. Ja da, prøv nu at se her. Endnu en gang, der vil jeg godt lige rose den her flotte model, der er lavet af mig. Fordi den har både, du ved, min halskæde, og den har selvfølgelig hoodien. Og altså, prøv at se, hvis det er, at vi sætter os side ved side. Man kan jo ikke se forskel. Det er smukt. Nu har jeg både fået muligheden for at lægge stemme til tegnefilm. Og nu er jeg rent faktisk også, du ved, en figur, som er, der kan spille her i Dreams. Men jeg vil blive ved med at kunne snakke omkring figuren. Så lad os kigge på folks kreative projekter i stedet for. Nej, er der folk, der laver memes herinde? Jeg er så done. Den får også lige en thumbs up. A long time ago, in a galaxy far, far away. Not really. Så der er nogen, der har bare valgt at genskabe, du ved, Star Wars introen. Fordi, why not? PlayStation 1 startup. Nu vil jeg gerne lige høre efter om. Den er lavet ordentligt. Og så lige slutningen. Den er næsten perfekt, lige bortset fra, at der står Sony Computer Entertainment America. Det burde selvfølgelig være Europe i stedet for. Men ved du hvad? Den får stadigvæk lige en tommelfinger op. Jeg kan godt lide, at man vitterligt kan lave alting herinde i Dreams. Men der er alligevel overraskende mange ting, der ligner, at de sådan er blevet, hvad skal man sige, fået inspiration af andre spil. Og nu har vi 7 af de her ponds her. Kan vi så lege den her helikopter? Det kan vi sørge med. Nu skal jeg bare lige sørge for, at jeg ikke crasher den her. Ej, prøv at se, hvor dejligt dydeligst det er. Hvad sker der så i teorien, hvis jeg klikker exit her nu? Det kan jeg godt mærke, det skulle jeg ikke have gjort. Nej! Jeg havde ikke forventet det, at det ville sige. Eller, jo, jeg havde forventet, at det var, at du ved, vi nok ville ryge ud, men... Jeg har ikke forventet, at det vil være så voldsomt. Men mine damer og herrer, jeg siger det en sidste gang. Det er kun kreativiteten, der sætter grænser herinde i Dreams. Og nu har jeg bare taget, du ved, et kig på nogle af de få spil, der var herinde. Der er stadigvæk tusindvis af andre, og der bliver hele tiden tilføjet nogle nye. Så jeg vil bare gerne sige tusind tak til PlayStation for rent faktisk, du ved, at designe mig herinde i spillet og alt muligt andet. Sådan der, at jeg kan lege med mig selv. Det lyder en lille bitte smule underligt. Uanset hvad, jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad det er for, at de får lavet fremadrettet herinde i Dreams. Og jeg håber, det var et ud, I godt kunne lide den her video her. Fortæl mig lige nede i kommentarfeltet, om jeg måske skal prøve at lave endnu en Dreams-video, hvor det er, at jeg kigger på nogle flere spil eller scener, eller nogle af de her underlige ting og sager her, som der er folk, de har lavet herinde. Måske der har I set PewDiePie's video eller sådan noget den stil. Altså endnu en gang, der er så mange forskellige ting, der man kan udforske anden. Men som sagt, del det med mig nede i kommentarfeltet. Husk at give den her video her et kæmpe stort like, hvis det var, du godt kunne lide den. Du må selvfølgelig også gerne dislike, så længe kommenterer dernede i kommentarfeltet, hvorfor der du disliker, og sidst men ikke mindst, husk at klikke abonner her på YouTube-kanalen for at få en notifikation næste gang, at jeg lægger en video ud. Men med det sagt, så er det ikke så meget med at sige, så pøj pøj folkens, krav!